Og nu er jeg så på Dandenong High School, som ligger en lille halvanden times kørsel med tog og bus syd for Melbourne. Og Dandenong High School er en skole, der er en offentlig skole. Altså den er det, man kalder en public school og government school. Og det er en meget, meget stor skole. Den har kun 7. til 12. klasse, så det er altså en udskoling. Og den har op omkring 2.000 elever. Dandenong skolen er udfordret på den måde, at de har en meget, meget stor tilgang af flygtningebørn. Altså børn og unge, der kommer med nogle gange meget barske historier og har været på flugt og på anden vis har en del med sig i bagagen, når de så starter her i 7., 8., 9., 10., 11. eller 12. klasse. Derudover så er Dandenong jo altså et område, hvor at rigtig mange flygtninge, når de kommer, ligesom bliver dirigeret hen til at starte deres nye liv i Australien, og inden for måske det første år eller to år, jamen så flytter de så andre steder hen, sådan at deres børn, deres unge, som går her på skolen, de nogle gange kun er her i kortere tid. På den måde var der bare sidste år alene en udskiftning af elever på, at der gik 200 elever ud af skolen, og der var så også ankommet 200 nye elever. Så man kan sige, at det er på mange måder at få nogle elever en transitskole, altså en skole, hvor de er i kortere tid. Derudover så er det selvfølgelig også en skole, hvor at alle de resten af de her 2.000 elever, jamen de har altså deres skolegang fra 7. til 12. klasse. Og Dandenong er jo altså en skole, der ligger i et meget, meget udfordret område, hvis vi ser rent socioøkonomisk på det. Så på den måde er det en skole, der adskiller sig væsentligt fra de andre store, meget velhavende privatskoler, som jeg har besøgt. Men det ændrer jo ikke på, at behovet for at arbejde med trivsel og med motivation, engagement og altid personlig udvikling er lige så stor her, som den er for alle andre unge, om end de går i skole i mere velhavende områder end her i Dandenong. Det, jeg lægger specielt mærke til her, det er en meget, meget stor diversitet i elevgruppen. Her er 84 sprog repræsenteret, og stort set alle religioner repræsenteret, og her er altså en meget, meget stor diversitet i kulturel baggrund og ikke mindst nationalt ophav for de forskellige elever, der går her på skolen. Dandenong er i begyndelsen af deres rejse mod at implementere positiv psykologi og positive education som en del af deres skolekultur, hvor man altså vil sikre den her trivselsfremmende og trivselsforebyggende indsats, ud over at man på skolen tilbyder rådgivning til eleverne, som også varetages af det her well-being team, eller det man kunne kalde trivselsteamet, trivsel- og helbredsteamet på skolen. Man har grebet sig således an, at man altså starter med at uddanne en gruppe af interesserede lærere, der kunne brænde for det her, men samtidig selvfølgelig også de her højt specialiserede medarbejdere, der er i well-being-teamet, altså i det trivselsteam, som ikke laver andet. De har ikke også undervisning, men de er her simpelthen for at sikre og supervisere og supportere lærerne, når de arbejder med deres elever, således at man har en professionel gruppe ansat, der kan spare med lærerne, og som altså er uddannet til at arbejde med at implementere de her trivselsfremmende handlinger og strategier og interventioner i klasserne og for enkelt elever. På Dandenong High School har man en personalestruktur, der er meget anderledes end den, vi ser i Danmark. Skolen har selvfølgelig en overordnet ledelse, men fordi man har så mange elever, her 2.000 elever, så har man altså inddelt eleverne i 7 forskellige huse, hvor man egentlig kan sige, at der er bygget nogle små skoler i skolen. Hvert hus har så en inspektør, der er et administrativt personale tilknyttet det enkelte hus, og lærerne arbejder så også med tilknytning til et hus, der rummer fra 7. til 12. klasse.
Når vi så ser på, hvordan man har organiseret sig i forhold til det at arbejde helt bevidst med de her trivselsfremmende interventioner, med en trivselsstrategi og i øvrigt tilbyder rådgivning til eleverne og supervision til lærerne, der har man så valgt at ansætte et trivselsteam eller et well-being team, som de kalder sig her. Og det er altså ikke lærer, men det er folk, der er specialuddannet. Det kunne være en, der havde en master i positiv psykologi, eller var uddannet som psykolog, som skolepsykolog, eller på anden måde har en kvalificeret uddannelse til at arbejde med trivselsfremme, og ikke mindst med rådgivning af de her børn og unge. Det betyder så, at hvis man som lærer har en bekymring for et ungt menneske, jamen så kan man dels, hvis det er meget akut, så kan man altså ringe efter en af de her specialiserede ansatte fra trivselsteamet, som så ret hurtigt kan træde til og hjælpe det her unge menneske, der måtte opleve at have akut brug for hjælp. Og ellers så er det sådan, at lærerne eller lærerteamet kan indberette en bekymring for en elev, og hver eneste uge, der mødes lederen af det enkelte hus med det her trivselsteam og med lederne af husene, der i øvrigt er på skolen. Det vil sige, at man altså hver eneste uge har direkte samtaler og dialog med trivselsteamet, og således meget, meget hurtigt, altså senest inden for en uge, 14 dage, der har man altså mulighed for at lave en handleplan og sætte den i værk i forhold til at hjælpe det her unge menneske med den udfordring, der nu måtte være. Det kunne være, det er noget, der involverer hele familien, og så vil der så være en af personerne i trivselsteamet, der har funktionen som socialrådgiver, og altså har mulighed for at tage fat på at kontakte, hvis der skal kontaktes øvrige myndigheder, der skal ind over en sådan handleplan. Det betyder altså, at man har en meget, meget tæt adgang til hjælp, både som lærer, i høj grad også som elev, og der er altså et team på skolen, der varetager denne her opgave, som det er at sikre elevernes trivsel, deres motivation, deres engagement og deres mentale sundhed i det hele taget. Når det så kommer til den mere fysiske sundhed, så har man her på skolen også ansat en læge, således at børnene faktisk og de unge mennesker har adgang til lægehjælp. Og det er ud fra en vurdering, man havde her fra området, som jo altså er et område, der udfordrer en socioøkonomisk, at man der havde den erfaring med, at nogle af de her børn og unge, de ville altså ikke komme til lægen, hvis ikke det var fordi, at lægen faktisk er her på skolen. Så det giver jo en helt anden mulighed for at foregribe en negativ spiral, foregribe en negativ udvikling på hele sundheds- og trivselsområdet, at man altså har ressourcerne til stede her på skolen. Og som jeg talte med David om, som er leder af hele well-being-teamet, så tænker jeg jo, kunne det ikke være en udfordring i forhold til budget, og hvordan er de fundet til det her, hvordan har de fået pengene? Og som han siger, så er det altså et meget bevidst valg, man har taget her på skolen, om at prioritere pengene på denne her måde, ved at ansætte specialiserede medarbejdere til at være en del af trivselsteamet. Og det er jo ikke mindst fordi, at man har indset den her enorme betydning, det har i forhold til elevernes læring, i forhold til, at de kommer godt i vej, når de slutter deres 12. klasse her på Dandenong High School, at man så også har givet dem de nødvendige strategier til at kunne klare en kompleks hverdag, som ung i dag jo virkelig kræver, at man har et overskud og en selvindsigt, at man kan se sig selv i et styrkeperspektiv, og at man har tillid til sine egne muligheder, man har handlingstillid, at man har opnået det selvværd, som gerne skulle drive en videre i et lykkeligt voksenliv. Det man så har gjort her på Dandenong High School for at sikre, at den her indsats og den her prioritering af, hvordan man har allokeret midlerne, at det rent faktisk har en effekt, det er, at man har brugt Wellbeing Profiler fra Universitetet i Melbourne til at måle på elevernes trivsel. Og der er i alt de her 44 forskellige parametre, som Wellbeing Profiler giver mulighed for at måle på.
det man kunne se, det var, at eleverne her på skolen, de har en meget, meget, meget høj trivsel. De ligger utroligt højt på trivselsbarometeret og på stort set alle parametre. Og det er jo meget, meget bemærkelsesværdigt og nævneværdigt, når man ser det i forhold til det her meget belastede socioøkonomiske område, som Dandenong High School ligger i, når man ser det i forhold til, at det er så stor en skole med 2.000 elever, hvoraf en meget stor del altså er elever med flygtningebaggrund, og at man altså har en diversitet i elevgruppen her, der måler hele 84 forskellige sprog og langt flere nationaliteter og ikke mindst kulturelle baggrunde. Så man har virkelig gjort en indsats her for at skabe en skole, hvor at tilhørsforholdet det er stort, hvor relationerne er gode og hvor eleverne har en meget, meget, meget høj trivsel og dermed faktisk også klarer sig rigtig godt akademisk. Besøget her på Dandenong har i hvert fald givet anledning til, at vi også i Danmark kan se på, hvordan vi strukturerer vores skole, altså hvordan vi indretter vores skole også i forhold til personalet. Hvem er det, vi har ansat, og hvad er det for en struktur, vi arbejder med? Her har man jo altså valgt at integrere rigtig mange af de her nøglepersoner, der er omkring de unges liv, i forhold til altså både at have UU-vejledning og til at have sundhedspersonale og et team af specialuddannet inden for sundhedsfeltet til at arbejde med netop sundhed, trivsel, motivation og engagement. Altså de her faktorer, som ligger inden for den positive psykologi, som er den ressourcebaserede tilgang, altså som ligger inden for den positive psykologi og hermed den ressourcebaserede tilgang, som er den tilgang, man meget bevidst har valgt at arbejde med, når man taler om at arbejde med den trivselsfremmende indsats her på skolen.